Vi chatter med folk og skriver til alle mulige mennesker. Men nu går vi i gang med det vigtigste. Er vi uden for pauseskærm og sådan noget, Ivor? Oh yes, det er. Vi streamer faktisk. Ja, hvad var det, vi blev enige om? Kings Cup 34? 34, lige præcis. Og den her kamp har vi netop med Max Noob-owner, som den røde Protoss nede i venstre hjørne her på Caverns. Og oppe i højre hjørne har vi Smeagol, Erik eller... Så ja, omkring i hvert fald. Ja. Men han påstår selv, at man kan jo sagtens udtale navnet, for der er jo en vokal i. Ja, der er et A. Ja. Det er alt. Og lad os se, hvordan Max Noob-owner, når han kommer til at klare sig mod, vi kalder ham bare Erik her på programmet. Ja, Kings Cup, fordi det kan jeg rent faktisk udtale. Fordi mange ting kan man sige om Erik, men en noob, det er han ikke. Så han bliver nok lidt sværere at owne, end dem Max normalt owner. Ja. Sådan. Lad os se, hvad vi ser her. Så plejer det på, som ikke ser ud, som om han vil spære noget som helst af. Han gør bare klar til at spære sådan en adgang til hans minerallinje af nedefra. Det kunne eventuelt være mod Blinkstalkers eller andet sjov senere hen i spillet. Så lidt sikker kontraktion, men ikke noget med at spære rampen af. Så er det fra Nax nu på, når han var lige sådan op og tjekke lige sådan randen af hans base for at se, at der ikke var en anden barak eller noget, som Erik var i gang med at bygge. Han er nok blevet cheeset før, men Erik, som vi kender, han ser, at vi skulle næppe cheese, i hvert fald særligt tit. Altså, medmindre han har lagt sin stil totalt om, så gør han medivac med water marine, eller marine med water medivac. Og så et par ghosts, når tiden er inde, ja, til rigtigt at sætte Protoss under pres. Men det er også noget af det sværeste for Protoss at have med at gøre. I hvert fald inden man får Kolossi. Ja, men det er de der tidlige pres, som kommer lige inden. Eller hvor man måske har fået en enkelt Kolossi ud, og range ikke er helt færdig. Der er rigtig mange timings, der bare spiller så meget på at ramme der. Og når de rammer der, det gør så forbandet uden kære, så viser Protoss. Det er næsten umuligt at stoppe, hvis mindre man har perfekte forsvarer. Jeg så en kamp i går til vores Casual Monday, og det også var en Protoss mod Terran, hvor det så ud sådan om, at Protoss rent faktisk gjorde det perfekte mod Force Field, men Terran var super god til lige at få løftet et par units op i medevac, flyve dem ud igen, få markeret væk, gå uden Force Field, selvom de sad rigtig godt, og det var bare sådan noget, Protoss lige skulle have gjort anderledes i der, men okay, Terran var selvfølgelig også super skarp, ja. Ingen tvivl om det, men Når Protoss ikke kan bruge alle deres cheesy fucking forspil, så er de lidt på spanden. Så er vi ikke så meget mere. Nej, det er rigtig fuck. Men det er specielt det, jeg godt kan lide her. Han tager den der concussive shell til at starte med. Den der marine og med water. Bare sådan to marines og med water, sådan til at starte med. Inden den her warp gate, den kommer ud. Det er så godt mod Protoss. Fordi... Jamen, det kan afgøre at spille direkte, hvis Protoss laver en lille fejl med at gå lidt for langt frem med sin stalker, for eksempel. Ja. Så mange Protoss kan godt lide at poke med deres stalker. Men hvis de så bliver fanget af en concussive shell, så mister de altså den stalker. Og det vil altså sige, at når der så kommer to Marauders og en Marine, og han så kun har den ene celler tilbage og en enkelt sentry, så dør Protoss. Så dør Protoss. Det kan jeg ikke kunne lide. Han mister i hvert fald 4-5 arbejdere på det tidspunkt, ja. Og det er ret dyrt her tidligt. Men nu ser vi også, at han poker ud med de her to Marauders og en enkelt Marine. Og så må vi se, om den gode Max Snoop-owner, han kan holde til det. Jeg kan rigtig godt lide det her. Erik, han går direkte ind i command center, som allerede er halvt færdig. Og samtidig med, at han sender hans Marine Marauder ned mod Protoss, så laver han faktisk en Reaper i hans base. Så jeg tror, vi ser et frontalangreb her, og en sådan Reaper, der hopper ind af bagvejen og ned i mineral line. Hvis han timer det rigtigt. Så han håber på, at Protoss er distraheret med at holde hans lille angreb tilbage, mens Reaperen kan gøre psykopat meget skade her bagved, og det er lige nøjagtigt, hvad vi ser, tror jeg. Og det bliver spændende at se, hvordan forskellen sidder. Ikke helt perfekt, men heller ikke helt dårligt. Nej, jeg vil nok... Men det var nok til, at han i hvert fald valgte at gå tilbage igen. Og Reaperen er, eller kigge her, Reaperen er på vej endnu. Ja. Du vil måske se... Nej, hvad laver du? Nå, han nu han bruger han bare... Han bruger high range, og så håber på, at han kunne få slået lidt ihjel. Det er rigtigt. Det var en god forskel, han skal væk igen. Ja. Og lidt poking op og ned, det ser ud, som han fik forsvaret. Det er godt igennem, og nu er Warp Gate oppe, og han er i gang med at få den første White Ray ud, så det bliver et meget all-in her for en god Protoss med 3 Gate og White Rays. Har han set det? Han har overhovedet ingen idé om, at der er den her White Ray undervejs ud. Og han fortsætter sig, okay, der er to Marines undervejs.
ud sammen med den her med Waller, han fortsætter med at lave. Kan han holde det? Det er et godt spørgsmål. Det bliver i hvert fald svært. Han har selvfølgelig den her bunker her. Det gør, at han er for svært ved at komme ind resten af stederne her i basen. Men det gør sådan set stadigvæk også, at bagsiden er lidt vulnerable, men lige nu kan vi se, at han udelukkende bygger marines her, hvor de to barakker uden tækker, så pludselig han er ved at få stemme. Så snart stemme op. Ja, den er altså stadig... Røgbæb bliver fanget, så... Stemmer sådan 40 sekunder væk, men jeg tror lige nøjagtigt, når at blive færdig, den tror jeg faktisk redder ham. Han skal fortsætte med at lave marines nu i hvert fald. Han skal bare have placeret det her fornuftigt her. Han har heldigvis også den her gode bunker her, ja. Så den skal repairs. Og han skal passe rigtig meget på den der Void Ray, for det går altså lynhurtigt, hvis den først bliver fanget på det forkerte ben, om jeg så må sige. Jeg ved ikke, om han kan nå de her supply depots og charge out på dem, uden at blive ramt af bunkeren. Hvad har den af range? Jeg tror godt, den kan, men jeg tror bare, han er bange for de marines, der ligger inde bagved, som selvfølgelig vil gå ud. Jeg tror, han er sådan en lille smule, vi kommer om, og nu kan vi se, at han lukker op for det her supply depot. Der skal repairs på det her. Han kan... Ikke nok forsvild til at bare sætte arbejde til. Væk. Det har han ikke. Han har fået for mange forsvind tidligere i kampen på at holde Terran Tyrannus væk. Det kan gøre, at han ikke kan få rapationen væk, og det vil sige, at her der kommer Terran. Og så er der Stimpak, og så er der Jagtning. Den mister han, den Void Ray her nu. Eller hvad? Nej, du vender han om. Nej, der er alt, alt for meget. Han er de andre enheder, og siger, han kommer rigtig godt ud af det her. Han skal bare stikke af nu. Den gode Max Nubummer. Ja, helt klart, helt klart. Der er slet ikke noget værd for. Og de her arbejdere skal næsten tilbage igen. Der er ikke rigtig nogen grund til, at han har alle de arbejdere med. Det gør ikke hans pres så meget stærk. Nej. Og der er ingen... hvad bliver warpet ind nu? Nogle sellers stikker altså ingenting mod Concussive Shadow. Marine med Water. Men jeg tror også, at Erik han bare... han producerer stadig. Det er trængt til at tage sin expansion. Ja, han har jo længe lavet den. Den er bare ikke blevet fløjet ud endnu. Han har bare brugt den til at få nogle flere arbejdere og få et par flere mules ud, og nu er den sådan set sikker, så han burde snart blive den ud, og det vil formentlig også se, kunne jeg forestille mig, ikke om ikke alt for lang tid. Nu er sådan Max... Nu vågner der ikke. Ved at disconnecte. Ligesom han skal til at tage sin X på nu. Altså, det er jo, ja... Ikke klassisk one-on-one StarCraft. Man tager sin expansion, når man angriber. Han vælger så at tage den, når han nærmest selv bliver angrebet. Eller i hvert fald potentielt kunne blive det. Ja... Jeg tror godt, han vidste, at han ikke ville presse lige nu. Der var lidt for mange i orange og rød af de her Marine Marauders her, til at et rigtigt pres. Det kunne være lidt farligt, det er bedre at trække sig i den situation. Men vi kan se worker count forskel på omkring 10. Ja. Det er altså plus rigtig, minus. Rigtig stor forskel på det her tidspunkt. 10 minutter inde i spillet. Så det bliver, og plus der er altså også mules, det er ikke kun workers. Det er 10 workers. Han står rigtig, rigtig godt, den gode Erik eller Smirkel, eller hvad man har lyst til at kalde ham. Og også bare hvis man kigger på den gamle Nexus fra Max her, hans kundebooster har altså lige ramt 100. Det er altså ikke godt nok på det her niveau. Ej. Det skal altså bruges på et eller andet. Upgrades, workers, et eller andet. Ja, ja. Det er det der, når man er blevet vant til at lave noget, der minder for meget, men all in. Og så er ikke rigtig vant til at efterfølgende af det, at man enten vinder eller taber direkte der. Så har man bare ikke de mechanics, der skal til for at holde en lille kamp. Og det kan selvfølgelig også være, at han bare har en dårlig dag. Hvem han lægger i hvert fald en del. Ja, det er lidt træls, for at sige det på godt jysk. Jeg ved lige, hvad der sker der. Max. Ja. Det er lidt trist, hvis vi skal til remake. Ja. Fordi jeg tror ikke, han kan holde det her angreb tilbage, som kommer fra Erik. Ej, altså, jeg kan ikke sige, hvad, altså, selvfølgelig kan ting ske, men som det ser ud nu, så vil jeg sige, at Smikkel har en klar solid føring. Ikke, jeg tror, at Smikkel ville have noget mod at spille kampen om, hvis det endelig var, men altså, hvis... Jeg tror simpelthen, at hans computer er gået helt ned. Nu kommer han ind igen. Jeg ved ikke helt om det. Der er et eller andet i hans forbindelse, som er... Okay, Ivony, han... VIP Ivony skriver til mig, at hans computer ikke er vant til at... Er vant til at spille ud over 10-minutter-mærket. Den kan slet ikke klare, der så mange enheder på banen. Ah, det er derfor, han overlænder. Ja, han bliver nødt til det. Altså, det er skidt, at man er tvunget til at overlænde på grund af sin computer. Det skulle jeg også med min gamle computer. Altså, kom der mere end 20 circlings på banen, så lagget alt. Så kan jeg bare attack nu på hovedet på det bedste. Brug forskels, men jeg tror simpelthen ikke, det bliver nok, og alle enhederne kan stadig skyde på de her hjælpeløse
til os her. Der er en enkelt Immortal. Og jeg ser, hvor mange kills den får. Den har kun fået en enkelt indtil videre. Ja, men han har også været ved at gå for meget frem med den, men lige nu ser det ikke ud, som om han fokusfejrer på en god smikkel, men det vil nok ikke gå snart til, før vi ser ham tage den ud. Sådan der. Og lad os se, hvad har vi? En enkelt celler, der er en Immortal, der er en trækjerdel færdig. Ja, og alle de her arbejdere her, de får altså pyl. Altså 27 arbejdere mod 42 plus news. Så... Ja, det er... Jeg tror, hvis han skulle lægge ud den gode Max Nugoner, så tror jeg ikke, der er en stor tvivl om, og så har Erik i hvert fald gået på nuværende tidspunkt. Ja, ja, der er dobbelt foodføring og indkomstføring. Han er i gang med at lave en hel masse command centers. Ja, altså han tjener dobbelt så meget mineraler og gas lige nu. Så det skulle være svært at se, hvordan han kan komme tilbage i det her. Selvfølgelig kan alt ske, og hvis han havde storm, så kan han... Ja, for slaget. Det har han desværre ikke på nuværende, og han er ikke godt stykke fra. Dark Templar skal normalt også være sådan en af de der ting, som bare ændrer et spil. Men der er turrets oppe i Smiggles Main, og får han 2x command centers op, han kan flyve til de 2x expansion, og virkelig begynder at få en... og der er et par Phoenix ude og prøve at tage en enkelt mule ud der, fornuftigt nok, at de her Phoenix lige kigger forbi, men mister så også en Phoenix til det. Kills på den ene. Hvad kan du egentlig bedst lide, når du har de der Phoenixes? Er det, går du efter Mules eller STVs? Altså, hvis jeg har mulighed for at tage Mules, og jeg føler, at jeg har nok, så tager jeg Mules, fordi... ja, det gør jeg. Men eller, jeg forsøger. Ellers, det er sådan lidt afhængigt af... Det er ikke så tit, jeg går Phoenix mod Terran, faktisk. Så altså, enten vil jeg tage Mules, eller vil jeg tage de arbejdere, der er på gas. Okay, og det er bare fordi, man ved at... Altså, jeg har sådan lidt, hvis jeg var Protoss, tror jeg ikke, jeg vil tage Mulesene, fordi... Man ved aldrig, om de dør lige om lidt af sig selv alligevel. Og i det lange løb, så vi bare mener, at SCVs, det var smartere at tage. Fordi de har ikke nogen udløbsdato. Ja, det er selvfølgelig også, om du er heldig at ramme. Altså hvis man ved, hvis man kan se, at den lige bliver smidt, så tager man julen, men ellers så vil jeg gå udenom. Men jeg er selvfølgelig heller ikke god. Ja, det er selvfølgelig lidt mere et sats. Men hvis du har nok af de her Phoenix, hvis du er på en 4 Phoenix, så betyder det ikke så meget, for du tænker det alligevel der, hvis det er one shot. Og lad os se, om ikke det er GG herfra. Max Nugoner, han har halv supply. Der er noget, der lagger her. Hvor han har fortalt det. Kolosser. Jamen, den er uden range. Men jeg tror, at han micro ikke engang så meget. Den gode Erik. EBU. En fornuftig indsats her, den gode Max Nugoner. Han er på 4 baser nu, Erik. Men det er et svært mod Erik. Han er ikke så sårbar overfor ham. Rigtig mange nuls på den der flugtbase. Det er en, han har mange ting. Og han har rent faktisk brugt penge. Og lige tænkte mig at se, hvor mange produktioner han har. Hvad var det? Hvad laver du, Erik? Dropper han så? Jeg tror bare, han... Eller jeg ved ikke, om det var en fejl, eller det var med vilje. Det kan godt være, at det faktisk var med vilje for at sprede hans enheder ud i forhold til den kolossej. Ja, måske lidt... det er altid en god tidspunkt at øve lidt micro, når man har lidt overskud til det. Så kan man altid prøve at se, om man kan... For noget nyt til at virke, vi kan også se, at han har rent for spadet expansion med en factory, bare for altså, at være helt sikker på, lige nu. Han er ekstra meget foran. Men vi har altså 144 foot mod 33. Han er lige nu 4 baser mod, hvad skal vi sige, en tredjedel base, der er godt nok ikke meget tilbage i hans main line, for en god max. Og hans hele hans hær består af 3 sellers, 3 stalkers og 3 sentries. Og så får jeg lige en observer for at gøre den helt store forskel. Prøv at se production tape. Jeg kan se det på streamen. Hvad så? Jeg vil bare spotte den normalt til, at det er low settings. Okay. Yes. Og vi sender Erik videre til tredje runde i aften. Det kan være, at vi for første gang i meget, meget lang tid skal have en Terran konge i aften. Må vi se, hvor langt han kommer den nu, Erik.